Halløj YouTube! Jonas Steffensen her i Swag Gaming. Jeg er ny på YouTube, og jeg skal lige til at starte på vores første let's play. Som regel så vil der være nogle andre med, hvilket indebærer Victor, Emil, Nico, nej ikke Nico, og Thijs. Men eftersom at jeg er alene lige nu, så valgte jeg at starte kanalen op alene, og derfor er jeg alene lige nu. Men de kommer også på senere, regner vi med. Og der fik jeg besked på Skype. Ja. Måden vi tager tid, det er hver dag, så stopper jeg let's playen, og så må man vente på næste episode. Jeg ved ikke, hvor lang tid der kommer til at gå mellem episoderne, jeg ved bare, den kommer. Og det kunne faktisk godt ligne, at det er et godt sted at spawne. Nå. Hvis I synes, der er nogle problemer eller et eller andet med let's playen, så skriv det endelig i kommentaren. Og hvis I synes, der er noget, jeg skal indsætte eller afprøve eller et eller andet, så skriv også det i kommentaren. Og det kunne virkelig godt ligne, at jeg startede et godt sted. Nå. Jeg ved ikke. Skal vi gå ned ad mine med det samme, eller... Det kan godt være, at jeg gør nogle ting off-cam, på grund af, at det kan gå hen og blive lidt for kedeligt at se på, men jeg regner stadig med at gøre det meste, mens I kan se det. Den første video her, det bliver nok mest det der med at lige forklare, og... Jeg kommer nok ikke så meget i gang, som jeg kommer i gang senere, så... Hvis I har nogle maps eller et eller andet, I synes, jeg skal prøve, så skriv dem i kommentaren. Jeg er åben for muligheder, og det gælder også for mods, og hvad der nu ellers ligger i. Og hvis I har en jetpack, I synes, jeg skal afprøve, så send mig et link, så skal jeg se, om jeg kan finde på. Men da det ikke er den bedste super gaming computer, jeg sidder med, så lover jeg intet. Men ja. Vi fik lyst til at starte en gaming channel, da det var, at vi... Ja. Jeg har haft en før, som gik galt på grund af, at min computer gik i stykker. Jeg mistede fraps, og jeg fik problemer, og så den endte med at slette, og så, ja, det var egentlig det. Men som sagt, hvis der er nogle problemer, så skriv det endelig i kommentaren, og jeg skal se, om jeg kan få rettet op på dem, og ja. Lad os bare få det bedste ud af det. Det kan godt være, der kommer gæsteværter og så videre ind. Det ved jeg ikke endnu. Det finder vi vel ud af til den tid. Men ja. Jeg har ikke rigtig noget at tale om. Ja, i de første episoder bliver det nok bare, hvor jeg løber rundt og ser idiotisk ud og lagger lige nu, og han skaffer ressourcer og finder et sted at bo. Men efter det, så skulle det begynde at blive okay, håber jeg. Og det behøver ikke kun være det til let's plays, det kan også være til server, det kan være til alt muligt. Jeg er åben for muligheder, og det håber jeg virkelig, I tager imod. Men ja.
Jeg vil selvfølgelig forsøge at gøre det bedst muligt for jer derude. Ikke at jeg regner med, at der er ret mange, der følger med i den her, eftersom at jeg er ny og så videre, men man ved jo aldrig, så ja, let's do it. Og hold op, hvor de træer her store. Hvor er solen hen? Solen er der, det vil sige, at vi er sådan cirka halvvejs igennem Let's Playens første episode. Og jeg håber virkelig, at I synes om den. Det går ikke forfærdeligt godt der. Der fik jeg en besked mere på Skype. Jeg ved faktisk ikke, om vi kan høre, når jeg får beskeder på Skype. Der kan jeg se en zombie. Og jeg vil få fat på, når det kommer ud til den version af Minecraft, som jeg sidder og spiller. Men indtil da, så må jeg altså lige vente. Og vi skal lige render. Indlæs verden, tak. Tak. Computer. Nå, men mig og mine venner, vi regner med at lave let's plays med Minecraft. Vi regner med at lave vlogs. Vi regner med at lave en masse, og jeg regner med... Jeg ved ikke, om der kommer andre med, når jeg gør det, på grund af, det er ikke... Indtil videre, så er jeg den eneste, der har det. Men der kommer også spil ud med Call of Duty Black Ops 2 og Assassin's Creed og så videre, så... Det skal nok blive fedt. Men ellers så håber jeg bare, at I nyder, at jeg gider sidde og lave det, og jeg nyder i hvert fald sidde og lave det. Og hvis I ikke nyder det, så skriv i kommentaren, hvad jeg kan gøre bedre, så I kommer til at nyde det. Men jeg lover ikke, at jeg opfylder alle ønsker, da jeg jo ikke er perfekt. Og der skal jeg i hvert fald ikke lige ind. Hvorfor går der ikke ild i dig? Nu dør jeg. Nej, jeg overlevede. Jeg overlevede. Seriøst, hvorfor går der ikke ild i den zombie? Det er meningen, der skal gå ild i dig. Og så gider du ikke engang droppe noget. Tak for ingenting. Jeg elsker da også dig. Og... ja.
Jeg har set dig. Det gør faktisk ondt. Jeg skal forsøge at gøre det så spændende for jer som muligt, og jeg ved godt, jeg ikke er så god til at snakke, så... Det er fordi, at jeg er ikke det pokkers så god til at finde på ting, og det der, det var ikke en rigtig sætning, så ja. Come on. Et for mere, og vi kan afslutte det her i en seng. Jeg har faktisk aldrig set det bare her før. Og jeg kan se, at vi snart skal tage en episode. Så nu laver vi vores seng, ligger os til at sove, og så ender vi episoden der. Så det var hyggeligt at være sammen med jer, YouTube. Vi ses.